I wanna be a billionaire, so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Hvad er det galt? Jeg ved det ikke, jeg tror, han har noget med hinanden. Hvad tror du det? Jeg ved det ikke, jeg har bare en mistanke om det. Hvad tror du det er? Jeg ved det ikke, Arti. Men når jeg finder ud af det, så ved du, hvad der sker. Aggressivt. I'm so tired of being here. Skal jeg fat i Abdi? Hvorfor? Han er sammen med min dame, tror jeg. Mener du det? Jeg så det med mine egne øjne. Hvorhen? Lidt derovre. Han skal have en lærerstreg. Hvad skal vi gøre ved ham? Den er jeg ude af. Meget snart. Færdig! Sådan. Ja, okay. Egentlig ikke. Ja. Har du hørt det, der skete med Abdi? Nej. Hvad skulle der ske med Abdi? Der var et andet, der var nogen, der kom ned i fredags på skolen. Tror du virkelig på det? Ja, jeg har jo ikke set det der røde bånd, de har sat foran elevatoren. Nej, ja. Det har jeg sgu ikke set. Der var også nogen, der sagde, at de havde set det på videokamera, at der er nogen, der løb sådan der forbi. Nej, det ved jeg ikke noget om, men Der er mange, der snakker om det. jeg tror, det er løgn. Hvorfor skulle det være, at der selv det der blod på elevatoren? Jeg så døren gik op nemlig. Der lå ret meget. Der er nogen, der siger, at han er i koma. Er det rigtigt? Ja. Men jeg har hørt før hans klasse, at han er død. Det håber jeg virkelig ikke. Jeg var ikke også rigtig gode venner? Det kan man jo ikke sige. Stille og roligt. Vi var ellers tit sammen. Her og der. Det er i hvert fald synd, hvis det passer. Ja, det er det. Ja, så han kunne finde på sådan noget. Hej. Har du læst vores opgave? Ja, men jeg forstod det ikke. Det gør vi heller ikke. Egentlig har du også... Fortæl om lige, at det er rigtigt, det der med Abdi. Hvorfor noget? Det der med, har du heller ikke hørt det? Nej, hvad? Han er blevet stukket ned i elevatoren i fredags. Er det De har ikke fundet ud af, hvem de har det på video. Altså kameraerne, ikke? Hvor er han? Der er nogen, der siger, at han ligger i koma, og så er der andre, der siger, at han er død. Jeg finder lige ud af det. Der er ikke nogen, der har hørt noget. Ej, jeg går lige ud og finder ud af det. Hallo. Så er man surt. Ja, vi knaldede. De ved da også, der stod Abdi nu. Ja, det er nok bedst sådan der. Mig der måske ikke udenom. Ja. Er det jer, der har dræbt Abdi? Nej. Power and the money, money and the power, minute after minute.